kædesting er nogle virkelig smukke og alsidige sting. Hvis du laver dem i en lang kæde, så ligner de nærmest flætninger, og du kan også lave flere kæder ved siden af hinanden for at give en fed effekt på dit broderi. Hvis du laver kædesting enkeltvis, så ligner de faktisk blade fra et træ eller for enden af en stilk, og hvis du laver dem i en cirkel, så ligner de en blomst. Så hvordan laver du de her kædesting? Hvis du har brug for nogle fif til lige at lære at komme godt i gang med broderi, så kan du se min video om det først. Den linker jeg lige til. Men i den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du kan lave en regnbue med kædesting. Du skal starte med at lave en streg, og så følge den med de her kædesting. Og det første jeg gør, og det første du skal gøre, er så at føre nålen op fra bagsiden af stoffet, indtil knuden du har lavet rammer bagsiden. Så holder du fast ved tråden med den ene hånd, mens du fører nålen ned igennem det samme hul, som du lige er kommet fra. Så trækker du noget af tråden igennem og holder lige en pause, hvor du sikrer dig, at du har fat i en lille lykke. Så går du 0,5 cm frem på din streg og trækker nålen op igennem lykken. Træk til du møder modstand med tråden. Her har du så dit første kædesting. Så laver du endnu et kædesting ved igen at holde ved tråden med den ene hånd, mens du trækker nålen ned igennem samme hul, som du lige kom fra. Du trækker nålen op 0,5 cm længere frem på stregen og rammer op igennem den her lykke. Voilà, så har du endnu et kædesting. Og det lyder super simpelt, men det kan godt være lidt svært lige i starten for ens hjerne at forstå, at man skal ned igen igennem det samme hul, som man lige kom fra. Men du skal bare huske, at det er fordi, du skal fange lykken hver gang for at lave de her kædesting. Når du får lidt øvelse i din kædesting, så kan du lave dem lidt hurtigere. Her i videoen prøver jeg bare lige at vise det trin for trin og langsomt, så du kan se, hvordan du skal gøre. Fordi normalt gør jeg sådan her, når jeg broderer kædesting. Når du kommer til slutningen af din kædesting, så afslutter du med et lille bitte sting lige uden for den sidste lykke, for at du ligesom fanger den, og den bliver, hvor den skal være. Så vender du dit stof om, og hæfter tråden ved at sy den ind i 5-6 sting på bagsiden og klipper halen af. Du gentager bare den her proces med kædesting i flere forskellige farver, så det ender i en regnbue. Kommenter gerne under videoen, hvis der var spørgsmål, og husk at abonnere på kanalen, så får du flere broderivideoer.